Min mand har fået konstateret demenssygdom, og det betyder jo for vores situation, at jeg er blevet mere utryg ved at være væk hjemmefra. Og Henrik føler selv, at når han er alene, at han har, hvad skal vi sige, et behov for at vide, hvor jeg er. Så jeg skriver altid små sedler, er væk så og så lang tid, og det er godt. Goddag, Sødmette. Hej. Og velkommen til. Tak skal du have. Kom indenfor. Ja, tak. Demenskonsulenten har været herude og tale med mig, tale med os, og hun har så fortalt om det nye projekt, Faxe Kommune har lavet, der hedder Projekt Frirum. Så kan jeg komme afsted, komme ud og så kan du få lidt arbejde her. Ja. Og de kan jo tilbyde, at 8 timer om måneden kan de komme og være her, sådan at jeg kan tage afsted hen og være tryg, når jeg er væk hjemmefra. Jeg har lavet salat. Det står i køleskabet. Jamen det betyder, når jeg er væk, når jeg er til et møde, når jeg er ude hos nogle veninder, så betyder det, at jeg sidder meget mere afslappet, fordi jeg bliver ikke pludselig ringet op af min mand, som er utryg ved at være selv, og det betyder jo meget, at når man er afsted, at man bare kan være tryg og sidde og så være med i det, der foregår. I dag skal jeg til en generalforsamling i Hasle Weismanns Klub, og den starter jo klokken 5, og når vi så er færdige med generalforsamlingen, så har vi spisning bagefter, eller det vi kalder sommerfest, og det vil jeg selvfølgelig gerne deltage i. Jeg vil gerne sige, at noget af det første og det vigtigste, det er, at man accepterer, at nu er vores situation blevet den, som den er. Og så er det, at man prøver at få fat i de mennesker i kommunen, der har viden om situationen, hvordan. Og de kan jo så tilbyde en hel masse. Sådan. Så kan I så hygge jer, Henrik? Kom hen. Og vær nu ordentlig. Nå, streng. Ja, det gør det, ikke? Ja, vi ses. Ja, det gør vi. Hej. Hej, hej. Jeg synes faktisk, at kommunen har en fantastisk afdeling inden for det, der hedder demens. Og det prøver jeg selvfølgelig at fortælle alle dem, jeg kommer i nærheden af. Fordi jeg synes, det er fantastisk, at man kan få en herud og være i 8 timer om måneden. Det synes jeg er flot. Thank you.